Det tog ikke ret lang tid. Nej, det ligger godt lige for det, hvis man skal afsted. Du er allerede i tvivl igen, det er jo ham her. Nej. Ja. Fordi hun lyser, og så med pletten, ja. Er det en tæve, den her også? Jeg tror nok, det er en han. Men kan vi lige have en bund med hver? Det er en han. Det er en han, ja. Det er altså også. Jackie? Nej. Ja. Se, vi rører ved dine små rekser. Er det første gang, hun får valgt? Ja. Nå. Så det er altid spændende. Jamen, det er det, uanset, det er altid spændende, ikke også? Jo. Ja. Vi kan godt holde ud og have. Altså sådan der er de jo sådan rimelig ufarlige. Ja, ja. Om et par uger. Ja, så er der gang i det. Så har vi så sådan en større løbegård, vi sætter op hele vejen herhen til sidst. Så kan de rende rundt. Nej, altså bare herinde i værelset. Nå, her, ja. Så vi ved, hvor de er. Men altså, de render ikke frit over hele huset. Nej, det kan vi ikke have. Så har vi ingenting. Nej. Men vi har normalt ude på terrassen også, der har vi sådan lavet sådan en løbegård til de små, så de lærer at komme ud. Men nu det sidste hold, vi havde, det var jo en frygtelig regnvejr, og så endte det med sne, så de prøvede det hele. Ja, men altså, det er jo også livet. Det er dejligt. De så altså også søde ud. Ja. De var dem kunne man lige præcis hente til jul. Ja, den 19. december. Og så tænkte vi, ej, der er ingen, der vil have valgt til jul.